den ja. Kan bare... Et eller andet. Skal du tilbage til Aalborg udenbørn efter? Nej, jeg skal lige ind og besøge mine børnebørn. Nå, det er godt. I København. Du har børnebørn i København? Ja. Jeg har børnebørn i Aalborg. Nå, hvor sjovt. Nej, hvor skægt. Ja. Hvis man ligesom skulle sige til dig, hvis du siger, gider du godt lige formulere, prøv at sige, hvad er det primært, du gerne vil brænde igennem at sige? Altså noget af det, som jeg i hvert fald vil holde meget fokus på her i det kommende år, det er, at vi får mere styr på vores plejehjem. Altså vi får nogle flere penge til det, men måske i højere grad også, at de penge, der er, de bliver brugt fornuftigt. Mm-hmm. Vi fik gennemført et selvstyreforsøg ved to plejehjem for et par år siden. Ja. Hvor de inden for den ramme og inden for den lovgivning, der er, måtte selv bestemme meget mere, end de ellers måtte. Altså sådan noget med at skrive rapporter hele tiden, ja, og sådan noget, ja. Fordi forvaltningen sagde, at de skulle. Ja. Det behøvede de ikke. Og det gav faktisk et kæmpe løft til de plejehjem, der frivilligt bød ind på det. Kan man lave mere af det? Ja, det kan man. Det kunne jeg rigtig godt tænke på. Ja. Ja. Altså, der er mange, der kalder dig brobyggeren fra Aalborg, men som pragmatiker kan jeg forstå, at du også er på mange måder også brobygger mellem de forskellige politiske fraktioner i Aalborg. Det var måske en lidt flot formulering, du kom med der. Men ja, jeg synes grundlæggende, at god kommunalpolitik, det handler om at skabe nogle brede forlig, hvor man snakker både med folk i blå og i rød blok, og så måske virkelig nedtoner det der blokpolitik en lille smule, og så finder de fornuftige løsninger, der kan laves til glæde for mange mennesker. Selvfølgelig er følelser jo vigtige, og de skal jo også styre politikken, kan man sige. Men jeg synes altid, at man skal basere sig på viden. Ja, og det er lidt gammeldags synspunkt. Det er lidt gammeldags, ja. Men ikke desto mindre, så holder det jo vand i det lange løb. Ja, altså derfor vil det nok være meget praktisk for at bruge bygningen i Aalborg, hvis du bliver valgt. Det vil jeg da håbe for dig. Jeg ser til min store sorg, at du skriver, hvad gør dig allermest sur, det er, når mennesker, man tror, man kan stole på, viser sig at være utroværdige. Ja. Men jeg har jo løjet, fordi kameraet har sådan set kørt fra starten. Ja, men det vidste jeg da godt. Det vidste du godt. Det er ikke til at snyde nordjyder. Nej.